Ørestad Kulturdage er hermed åbnet. 4 dage fyldt med verbal craziness. Af ord er du opstået, til ord skal du blive. Af ord er du opstået, til ord skal du blive. Af ord er du opstået, til ord skal du blive. Det her er mesterlig orkesteri. Jeg hedder... Elvis! Så er vi allerede i gang. Mine damer og herrer, vi skal lave noget sammen. En helt ny genre, som jeg opfinder lige på stedet. Det er ikke R&B, det er G&G. Det står for Gak og Gøjl. Det skal vi lave sammen i anledning af folketingsvalget. Så vil jeg godt starte med en lille ting, som jeg skrev til sidste folketingsvalg. Og sjovt nok er der ikke sket så frygtelig meget siden. Så desværre er den lidt så aktuel nu. Det som jeg har gjort, det er at jeg ringede til min gode ven JC og spurgte om jeg måtte låne Beyoncé et kort øjeblik. Og det måtte jeg godt. Nu er hun så gravid, det har ikke noget meget at gøre. Det jeg fik en overtale til, det var at være med på en dansk sang, hvor vi ikke bare sviner den siddende regering, vi sviner faktisk også oppositionen en lille smule. I skal nu lægge mærke til, hvordan man kan klippe i Beyoncé og få hende til at sige alt muligt, hun ikke havde regnet med. Jeg glæder mig. Det kommer her. Hvis det ikke lykkes den her gang, holder jeg kæft, men jeg sætter mit kryds. Så langt væk jeg kan komme fra DF. Jeg går ind og stemmer. Det er tid til en ny chef i min chef. Tid til en ny chef i min chef. Og han kan kan ikke få mig til at flytte mit tegn. Hvis en marsmand kom ned og sagde følg mig til din leder, vil jeg sige find ham selv, for han er neder. Og der sad få i min fjerner. Ud af min daglig stue. You must not know about me. Afgangen den er helt ufattelig. 4 år mere vil være ren horror. Du føler dig uerstattelig. I morgen kunne blive en helt ny dag. Den modsatte tanke, den er til at blive syg af. Jeg sagde den her gang, der tror jeg skulle jeg blive med kunden. Men nu står jeg igen her ved uden og kysser mit valgkort. Nu er det alvor. Demokrati er en dansk nationalsport. Husker første gang jeg stod her uden skæg på min kind og uden valgsind. Havde styr på alting. Rev-rød, rev-romantik. Min far kaldte mig ung og naiv og en dummer nik. For de rige er nogen svin og Bill Gates er til grin. For this a race against the machine. Så nu skulle alle høre her. Vi skulle fandme diktere retning. Som om at vi var kørelærer. Ved næste kryds, så drejer vi til venstre igen. Rød mand siger stop, det er der vi skal hen. Sådan er det ikke til det her folketingsvalg. Og det føles som et donkesving mod min skal. Og det her niveau, det er ikke svært at højne. For der er ikke længere nogen forskel på fløjene. Det er alt sammen gallup, diktatur og spin. Og der er ingen rose uden torning. I Magic's kunne man vælge mellem røde og blå piller. Nu er det røde og blå blevet blændet til lilla. 2 linjer, der mødes på midten, ligesom de krydsbesætter og fletter sig sammen. Det gør det jo ikke lettere. Den røde tråd er blevet rette snor, og den er blevet blå i hovedet af alt for mange trætte ord. Jeg er villig til hvad som helst i denne regler søvn. For halve sandheder, det er skaldløvn. Det er lige før jeg vælger fra at være vælger. Ingen lyder som leder længere, men som dørsælger. Og når de snakker ned til pøbel, får jeg lyst til at stikke fingeren ned til drøbelen. Min triste søn har en bister klang. Kan I høre mig på min næste gang? Næste gang er sidste gang, at jeg stemmer. Hvis det ikke lykkes næste gang, holder jeg kæft, men jeg sætter mit kryds. Og jeg håber og hæver stadig på mindre DF. Jeg går ind og stemmer. Det er tid til en ny chef i min chef. You're a place above.
fået en ny batteri. I snakker alle sammen til mig, som om jeg er en. Min arrogance, den er helt ufattelig. Hej, vi er her fra Ørestad TV, og mit navn er Josefine. Jeg står her med Lise Weisse Klint, som er sekretariatschef for foreningen Ørestad Kultur. Og hvad er det, vi er til nu her? Nu er vi til det femte Ørestad Kulturdag. Det foregår en gang om året, næsten altid lige i starten af september måned. Og i år har vi valgt at have et tema, det har vi ikke haft de andre år, men det har vi i år. Og det hedder fortællinger, men i ordets bredeste forstand. Her til aften er det ret bogstaveligt, fordi det er poetry slam, det er ord, det er pervers, der står på scenen bag os. I morgen bliver det også ret håndgribeligt, forstået på den måde, at vi har en børnebogs illustrationsudstilling ude i Fields. Det er jo sådan, at vi ikke her i Ørestad har et egentligt kulturhus. Og det kan man jo enten sætte sig ned og være rigtig ked af, eller også så kan man prøve at tænke, om ikke det er sådan, at man i en moderne bydel kulturformidler på en anden måde, og måske skulle interessere sig for, hvor folk er. Og da Fields jo har mellem 25.000 og 35.000 gæster om dagen, så besluttede vi os for, at en børnebogsillustrationsudstilling sagtens kunne foregå der. Så der har vi 800 kvadratmeters udstilling kørende i de næste 6 uger. Lørdag rykker vi ned i syd, og der har vi dels en stor søfest, som efterhånden er blevet lidt af en tradition i Ørestad Kulturregi. Og dels åbner Plug and Play, det midlertidige bevægelsesrum oppe ved Amager Vest station, for både parkour og dirt jump og roller reggae. Og, så det bliver også en måde at fortælle den moderne bevægelses... måde at bevæge sig i byrum på en anderledes måde. Og så flytter vi endelig ned søndag i byparken, hvor det bliver sådan lidt mere traditionelt, kan man sige, forstået på den måde, at vi holder en egentlig byfest i byparken med børnejazz, og Copenhagen Steel Bandet kommer forbi, så det skal nok blive rigtig, rigtig fint. Og så har de jo altså måske for den eneste gang hele den her sommer lået 25 grader og sol. Så vi glæder os rigtig meget. 15 fly fremfører farlig fragt som Frodo. Formiddagsbladet forsynes med farvefotos. Flyvevåben og flåden fråser med finanser. Flammefed forretning for forsvarets fabrikanter. FBI fanger og forulemper. Folk de førhen finansierede som frihedskæmper. Det er en farse om de fossiler vi forbruger. Hvor fulde forpustede sin faderfigur. Og det er forretning, men jeg foragter det for fanden. Det er ikke fordi, jeg forråder mit fædreland. Det er fordi, jeg forestiller mig en fælles fremtid. Mit favorit fyord på 4 bogstaver er fred. Jeg vil gerne snakke lidt politik, og når jeg skal snakke politik, så tager jeg mit 50 år ældre alter ego, som har boet 50 år længere på Fyn, end jeg har, frem knavpotten hr. Jensen. Ammen, hvor er dog bare skønt, herligt, dejligt, pragtfuld med sådan en ordentlig skålfuld valgkamp til at overskygge alt andet, der foregår i verden i 14 dage, 3 uger. Som om vi for helvede ikke har været viner til en de facto valgkamp de seneste 14 måneder eller mere, det har vi jo for fanden. Men det skal så åbenbart ikke afholde vores såkaldte folkevalgte politikere fra at stille sig endnu højere op på deres små fedtede mælkekasser og råbe endnu mere højt og skingert, end de jo for helvede gør i forvejen. Det er kraftigermame pragtfuldt at høre på. Og så kan vi da endelig få fuldstændig og utvetydig klarhed over, hvad helvede de alle sammen går og har planer for vores andres fremtid. Det er da fortrinligt. Og det kunne jo for helvede tænkes, at vi alle sammen ville bare have en smule mulighed for rent faktisk at opfatte, hvad helvede de er gang i. Hvis ikke det var fordi de i deres desperation efter at få noget opmærksomhed jo fandme har så travlt med at snakke, at de for helvede ikke engang selv aner, hvad helvede det er, de går og siger halvdelen af tiden. Synes du så om det, der foregår lige nu bag ved os? Det kan jeg ikke rigtig følge med i, fordi jeg koncentrerer mig om, hvad du spørger om. Men de andre har været rigtig gode og meget forskellige, så det er rigtig fedt. Også sådan at se noget altså lidt lokalt, i stedet for at det alt sammen bare er stort og turistet her i København.
Pervers, han var også ret god til at sådan, få alle folk med. Så. Ja, det var rigtig, rigtig godt. Der var også meget sådan, med at, netop det der med at sådan, komme tæt på og sådan noget. Og, altså, det er meget intimt, når det er så lokalt, tror jeg. Så ja, det er dejligt. Alle bønderne på marken siger alle ærmerne i frakken siger alle fjederne i sengen siger og alle harerne på ingen siger for det er så svært fantastisk med lyde. Er lyden af karusellen, der drejer modsat af det, vi havde aftalt? Er lyden af hænder, der holder hinanden så fast, at de presser spædbørn ud mellem fingrene? Er lyden af farfars venstre næsebor eller eukalyptus? Er lyden af mors blomsterbeder? Havde du hørt om de her kulturdage, inden du kom herned, eller var det bare tilfældigt? Altså, jeg vil sige, jeg havde lidt fået en lille bitte advarsel, men åbenbart havde jeg det ikke ret i kalenderen. Så da jeg kom hjem i dag, så hele mit køkken og var allerede i gang, da jeg kom hjem. Ja. Skal du være med til nogle af de andre dage her? Jamen, jeg vil da højst tro det, fordi nu bor jeg på Amager, og så er jeg jo nødt til at være en Amagerbo og følge med, hvad der sker. Ja. Den i 1990, så det kom på tale at samle Danmarks Radios limousiler, blev valget af Ørestaden. Men til det sidste var der frygt for, at jorden omkring kanalen var for fugtig. Efter flere nætter med tæt tåge og endnu en pludselig stigning af vandstanden, viste jordbundsmålingerne dog, at undergrunden omkring i Nyholms kanal var tørret helt op. Ørerne er der ingen, der siden har set. Tak. Gaden lige nu, fordi Ørestad Kulturdag er netop åbnet. Og det er det, vi gerne vil symbolisere. Fest og farver i byen. Giv det lidt farve, fordi der er rigtig mange bygninger. Der er også liv om aftenen, men måske er der ikke så meget farve om dagen. Og det vil vi gerne, give et lille spark. Cirka 2400 nomineret hver andet år til Biennale, og ud af dem vælger man 11 vindere. Og derudover så har man et hus, et af de smukkeste barokpalæer i hele universet, hvor man formidler viden om forfatterskaber og illustrationer, og hvor man lærer børn om kunst via kunsten. House of Aquatilpen i Bratislava. Et helt fantastisk sted. Og den rejse, den førte til den rejse, som vi er i gang med nu, hvor vi har lavet en udstilling, hvor vi har valgt 123 værker ud siden 1967, alle prisbelønnet, og fra hele verden, fordi det her er en rejse omkring hele kloden.
Vi har fra Peru, vi har fra Ghana, vi har fra Korea, vi har fra alle steder. Det er ganske rigtigt program her forleden dag. Det var i onsdags, en hel klasse fra Skolen på Bakken, hvor vi havde fået det privilegium ved arrangørerne, og det var meget glade for, at vi kunne være dem, der valgte det bedste billede her i år. Så kan vi se, at jeg har vundet billedet. They are presenting the winners of the 2011 Biennale. This time there has been 2,400 nominated illustrations from about 37 countries. About 337 illustrators have participated, and they have found today 11 winners. We are so lucky that this morning we got the files, so we have managed to print the winners. And I would kindly ask you, Mr. Ambassador, if you will do the very honor to present the winners for us. The jury chooses the chairman, and the Grand Prix of the winner is from South Korea. Maybe my pronunciation is not right, but it's Anyo Cha. To Golden Apple. It's 1, 2, 3, 4, 5. So let's start. It's Yannick Clark from France. Oh, it's great. It's awesome. Now it's Wouter van der Riek from Netherlands. Then it's Rashid Carrier from Iran. It's you, South Korea. And Tomáš Klepo from Slovak Republic. Now we are coming to the plaque. It's Marie Turquist from Netherlands. Jochen Sturman from Germany. Ivan Barnecha from Spain. Valerie Loza from Switzerland. And Simone Rea from Italy. Luca, per voi. Venligt.
Det er en billede.